Antoine. Vi skal til at spille stille nu. Du kan finde din note frem, hvis du har lyst. Men inden du gør det, så tjek det her. Vi skal bruge tre toner. Vi skal bruge et bass. Første og tredje finger. Ret dybt. Første og anden finger, det er C. Og anden finger. Hvad er det, den hedder? Det er rigtigt. Det er D. Nu må du godt finde din note, og så spiller vi stille nu. Vi ses næste uge.